Hej. Velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en mød heste, som vi har gjort før, men det er 4 år siden. Der er kommet nogle heste, så er der gået nogle heste igen. Så en opdateret mød mine heste, og så er der en ny del af familien. Så kom. Så lad os starte der, hvor vi sluttede sidste gang. Ham her kender I nok alle sammen, fordi ham har vi haft i 8 år. Og hvis ikke I kender ham, så er det her Santos, a.k.a. Sanne. Og ja, ham har vi som sagt haft i 8 år. Santos han er en blanding af Dartmoor og islænder. Han er cirka imellem 1,34 og 1,37 høj. Han er 15 år gammel nu, og så bliver han mest brugt til dressur, fordi han er en wimp ud på stævnebanerne, når han springer. Så han er her lige så tyk og pragtfuld, som han plejer at være. Og man ser ikke så meget til ham, fordi at jeg ikke rider ham helt så meget, som jeg engang har gjort. Han bøvler lidt med at have en svag bagpart. Så derfor så undgår vi at lægge for meget ekstra vægt på ham, som han ikke behøver. Så han har en part, som sørger for, at han bliver holdt i semi-god form. Så det er Santos. Santos, ham købte vi tilbage i... Ja, så var det vist ikke, hvad her var. Vi vil spise den. Santos, ham købte vi tilbage i 2017, som ikke færdigtilredet. Virkelig grim pony. Sorry, Sanne. Det gjorde vi, der stod vi også i Nyborg Rideklub, og jeg havde en lånepony. Og der tror jeg, at min mor og mig vi var nået til et tidspunkt, hvor vi var klar til at komme videre til vores eget. Så det var meget uopfordret, at jeg kiggede ind på Gul og Gratis, og så fandt jeg annoncen for Sanne. Og en sød dame i Brønderslev, og jeg skrev til hende for sjov, som, hvad har jeg været, 14 år dengang, om vi måtte komme op og se ham, og så kunne vi eventuelt låne ham, hvis hun var interesseret i det. Og så kunne vi ride ham lidt mere, sådan så han var bedre, når hun fik ham tilbage. Og hun var bare på, var sådan, ja, jamen det må I gerne. Så vi var på at se ham, og så tog vi ham med hjem, og så er han jo ikke rigtig kommet længere, kan man sige, end ved os, fordi at han er bare helt fantastisk og noget helt særligt, og han er den, der ligesom har startet det hele for mig. Så jeg tror, der gik 2 år fra vi hentede ham hjem, til vi købte ham til en rigtig god pris. Så det er helt sikkert vores bedste køb. Siger jeg om dem alle sammen, fordi jeg elsker dem meget højt. Men det er historien om Santos. Det her, det er Riadora. Riadora, hun er en knapstrupperhoppe på 3 år. Hun blev 3 år her i foråret. Hun er cirka 1,60 nu, men bliver nok omkring 63-62 høj. Hun er næsten lige blevet tilredet, og nu er hun på sommerpause. Hun skal bare stå og være hest sommeren over. Og så, nu ligner det bare, at man kan se vildt meget hendes ribben, fordi hun er så støvet. Nå. Men hun står på sommerpause det næste halve år, og bygger noget, hvad kalder man det, fylde på. Hende købte vi, da hun var 1 år gammel, så vi har haft hende i næsten 2 år nu. Min mor gjorde mig lige opmærksom på, at jeg ikke lige fortalte det. Den hedder Grønnemoses Riadora, LGT. I daglig tale, så er det Ria. Riadora, eller Ria, som hun jo i daglig tale bliver kaldt, hun blev jo købt i 2023, efter jeg solgte Bandit. Der besluttede jeg mig for, at jeg ved faktisk ikke, hvad jeg tænkte. Jeg tror ikke, jeg tænkte. Men jeg så den her plag inde på Facebook, og jeg synes bare, hun var gudsmuk. Og jeg elsker sorte heste. Og så siger jeg til Mikas lidt for sjov, så siger jeg til ham, jeg ser den her hest, den er virkelig poppet frem mange gange på min Facebook. Hvad synes du om den? Og jeg ved ikke, hvad der skete med Mikas den dag. Han siger, så skulle du bare købe den. Og jeg er meget impulsiv, så jeg sagde, okay. Og så var vi ude og kigge på hende, og hentede hende samme dag. Og det
the rest is history, som man siger. Den video ligger på YouTube, hvis I kunne tænke jer at se den. Men det er altså i hvert fald en af grundene til, at jeg købte hende. Det viste sig så at være det absolut bedste køb, jeg nogensinde har gjort i en hest. Fordi den her, det er en usleben diamant, og den bliver rigtig, rigtig fin en dag. Det er jeg sikker på. Så hun er en meget dominant hobby, så hun styrer sine drenge med hård hånd. Og grunden til, at jeg siger drenge, det er fordi, vi har fået en ny familiemedlem. Kom. Det er big reveal. Det her, det er Obelix. Obelix, han er en valak på 17 år. Og 16 år, 17 år. Og det er fordi, jeg kommer lige i tanke om, jeg glemte at sige, at Santos var 15 år. Santos er forresten 15 år. Nå, Obelix, han er en valak på 16 år. Og måske at man tænker, de pletter har jeg set før. Og så er det altså fordi, at Obelix, han er min nye gamle hest. Fordi at tilbage i 2018, der ejede min mor og mig Obelix. Og her i vinters, der kom Obelix til salg inde på Facebook. Og vi har savnet ham lige siden vi solgte ham. Så han skulle selvfølgelig hjem. Og det kom han. Og nu går han her. Og jeg har ikke rigtig lavet en introduktion til ham. Så det er Obelix. Vi har haft ham i et par måneder nu. Det var ikke 4 måneder, tror jeg. Og før det, der havde vi ham i 2 år. Så en lille pause skulle der til. Men Obelix, han er cirka 1,68 cm høj. Og så er han cirka 5 meter bred. Men det snakker vi ikke om, fordi han er en fantastisk dreng. Han har lidt problemer med sit bentøj. Det har virket i mange år. Nu virker det knap så godt, men det skal ikke stoppe os fra at hygge os vildt meget. Så han laver ikke så meget lige nu. Vi håber at få... vi skal lige have godkendt en masse ting af vores forsikring, og så skal han i noget behandling. Og så håber vi, at han kan gå som let dressur og hyggehest. Men ja, så han står her og nyder sin halve pension med de andre heste. Myself between your legs, your medicine is in my head. You know I'd rather be alone, yeah. But then you call me on the phone. Oh, the habits of my heart, I can't say no. It's ripping me apart. You get too close. You make it hard to let you go. I can't say no. It's ripping me apart. You get too close. You make it hard to let you go. I like that when you tie my hands behind my back. You're confident, I'll give you that. But if you love yourself, you can fuck yourself. 'Cause I'd rather be alone. But you fermented in my bones. Oh, the habits of my heart, I can't say no.
go.